Ja. Der er problemet. Du er sgu da smart, mand. Prøv lige at høre, I skal da ikke køre på den der... Du er dæmme smart, mand. Det er da ulovligt. Det er da bare... Ja, det er ulovligt. Du skal heller ikke komme hen på den provokerende måde til min dreng, mand. Det garanterer jeg dig for. Så skal jeg ikke komme provokerende til dig. Hvad er det for er vi enige? Vi er da overhovedet ikke enige. Nej, det er vi dæmme godt nok ikke, mand. Vi ligger og kører her på et stisystem. Hvor pissefarligt er det egentlig? Hvad nu hvis vores Læg nu den der telefon der, så gå derop. Hvad nu hvis vores børn, de leger her? Er du ude på at provokere mig? Til hvad? Er du ude på at provokere mig? Du bliver ved med at gå her og provokere efter mig. Jeg taler til dig. Du skal bare lade mig være, mand, og så skal du bare dingle op til dig selv, mand. Er vi enige? Tror du ikke, I skal prøve at finde en anden legeplads til sådan noget der? Nej. Der findes jo nogle lukkede baner, hvor man kan køre. Prøv at høre her. Hvor livsfarligt er det, hvis der kommer en lille dreng gående hernede af, og han kører ind i ham? Hvad så? Du er det ved at køre. Til hvad? Det er da ikke mit problem, du ikke kan styre dig. Hvad? Tror du mig? Tror dig? Ja. Det er sgu da dig, der kommer og truer min knejt, mand. Truer? På den måde, du kommer anstigende på, mand. Hvor I skal ikke ligge og køre på det lort hernede, sådan er det bare. Sådan er det bare, mand. Det er dig, der fortæller mig, at jeg ikke skal det. Ja. Okay. Fuldstændig. Jamen det er det da. Jeg er da borger i den her by, ligesom du er. Ja, det er du bryder loven, det må du ikke. Hvad? Jamen det må du da ikke. Gå nu med dig, mand. Prøv lige at høre, hvis politiet kommer, så tager de den. Jamen så ring da efter den, mand, hvis det er det eneste, du kan bruge, mand. Jamen, hvad er der galt med dig? Det er sgu da heller ikke en måde at opdrage sine børn til at bryde loven på. Bryde loven? Jamen prøv at, jeg var bange for, at han kom til skade. Hold da kæft. Så går han og slå hovedet lige så meget som sin far.